Tom Cruise. Tom Cruise. Manden, der altid løber på film. Yes. Ja, og også god til det, vil jeg sige. Han har også haft masser af perfektioneret løbet på film. Det er rigtigt. Der er så meget at tale om med Tom Cruise, som jo er aktuel med den nye Top Gun efterfølger. Top Gun Maverick. Som vi selvfølgelig også kommer til at anmelde her på What's What. Mm-hmm. Men nu skal det lige handle lidt om Tom Cruise himself. Altså, det er jo så fedt, når der kommer en eller anden stor filmstjerne med en ny film, fordi så er det, at man kan lave den der, yes, vi skal lave en top 3, og det har vi gjort den her gang. Vi skal prøve at hver især ligesom argumentere for, hvorfor at vi synes, at netop de her tre er Tom Cruises bedste film. Men hvordan har du, må jeg spørge, inden vi lige går i gang, hvordan har du det egentlig med Tom Cruise? Vi har det helt fint sammen. Vi har det så godt sammen, mig og Tom. Der er ikke noget der. Der var lidt kur på tråden, da han dobbede Nicole Kidman. Nå. Der var lidt kur på tråden, da han flippede ud med på Oprah's sofa. Ja, og hele det der Scientology freakout, som han havde. Ikke? Det er han jo hele tiden. Han er jo Scientology. Jo, men det har fyldt mere eller mindre, kan man sige, i hans billede. Så der var vi lidt sådan, der holdt vi pause. Men ellers så har vi ved Gud haft det godt rigtig, rigtig længe. Han er jo en vildt fascinerende skuespiller og mand. Han laver ikke interviews mere, han laver kun rød løber, når han er premiere på en film. Så han holder op med at lave interviews, og det er jo fordi, han altid får stillet meget prekære spørgsmål om Scientology, især som han er medlem af, som helt indersid lægger en skygge ind over hans karriere. Ja. Men man kan ikke tage fra ham, hvis man kigger på værket og på hans filmografi. Og det er jo det, vi skal gøre. Ja. Så er det jo imponerende, hvad han har lavet, og hvad han kan, og hvad han har vist, han kan. Altså, hans karriere strækkes over 40 år, give or take. Den har haft lidt sådan døde og rå perioder, men den har jo aldrig været gået i stå. Nej. Han har altid formået at genopfinde sig selv, eller finde en hylde at stå på, hvor som passer. Værende det så Mission Impossible, eller nogle andre... Jack Reacher ting. Ikke? Altså, ja. Han har altid fundet noget, som ligesom, okay, tak, så nu er vi her. Ikke? Ja. Men der er jo forskellige sider af ham, kan man sige. Der er jo action man, blockbuster man, Tom Cruise, som han altid har været rimelig sådan færm til og imponerende i hans alder. Han er 60 år i dag, og altså insisterer på, og har gjort det mange år på selv at udføre sine stunts, og de er jo bare blevet vildere og vildere og vildere. Og det er jo sådan en ting jo. Det er blevet sådan, han er jo blevet sit eget franchise, netop med det, i samarbejde med, skal vi sige, Mission Impossible som franchise. Ikke? Men derudover, så er det jo sjovt at prøve at se, hvor er det så rent faktisk, han spiller det her, vi kalder godt skuespil. Fordi han er underholdende, han er en mand, der kan få hvad som helst til at glide ned. Men hvor er det, han er bedst? Det er noget af det, vi skal prøve at snakke om nu. Ja. Skal jeg lægge ud? Ja, gør det. Jeg har det hemmeligt herovre. Ja, okay, jeg har det også hemmeligt på min telefon. Nå, men jeg starter faktisk med, vi har lige snakket om det, men min nummer 3, vi starter nedfra. Min nummer 3, det er Mission Impossible. Ja, fedt. Den første. Ja. Og som jo var instrueret af Brian De Palma. Og der gjorde man jo rent filmisk, så var den interessant, fordi man ligesom havde sådan lidt en auteur-instruktør, som satte sit præg på den her spion-action-thriller-genre, som simpelthen fornyede den, gav den genre en ny indsprøjtning, og så selvfølgelig via Tom Cruise. Det var en gammel tv-serie, som man ligesom lavede over til film, og historien er jo basically den her spionenhed, hvor Ethan Hunt er hovedpersonen. De kan alle mulige sådan noget teknologisk, skal lave masker af folk, så man tror, de er nogle andre og sådan noget. Men basically er det en spion-ting omkring, hvem kan man stole på, og han kan ikke stole på nogen, Ethan Hunt, og nogen jagter ham. Sådan er det altid. Og det har udviklet sig til en kæmpe franchise. Altså, det siger lidt, at det er den eneste franchise, der har kunnet måle sig med James Bond i den disciplin, der hedder spionfilm og spion-actionfilm, som det er. Fordi de har virkelig sådan været op og knop skulder. Bourne kom lige ind og fortalte dem lidt på et tidspunkt, men han gled ud igen. Ja, ikke? Ja. Ellers det er James Bond, og siden 95 Mission Impossible. Og Tom Cruise får lov til at vise selvfølgelig hele den der action-side. Ja. Altså ham, der kan løbe, ham, der kan hoppe ud fra fly og alle de der ting. Men han får faktisk også lov til at vise, altså når han skal være i tvivl om, hvad han skal gøre, og hvem han bliver svigtet af, noget skuespil. Ja. Så imponerende Tom Cruise franchise. Altså, det kommer jo kun til at være gode film, det her. Ikke? Men det er med det der med, hvor meget kommer vi til at brede os. Og jeg kan mærke, når jeg sidder og skal justere min liste ind her. Jeg har en Tom Cruise, som jeg elsker.
Er det din nummer tre nu? Ham, jeg elsker. Det er min nummer tre, ja. Okay. Men der er en, og han går igen i alle mine tre film. Og det er Tom Cruise. I det her tilfælde på min tredje plads, The Firm. Advokat-thrilleren John Grisham-filmatiseringen fra 93, som er instrueret af Sidney Pollack. En relativt lang film. Den var sådan 2,5 timer eller noget af den stil. Men den er simpelthen så fed. Det er en dødspændende historie. Den foregår nede i New Orleans, nede i syden, om den her advokat, unge, friske advokat, der kommer ind, og pludselig, altså, han er den bedste af dem alle sammen, og alle vil have fat i ham, men han finder det her lille advokatfirma med i syden, som han gerne vil arbejde hos. Men langsomt finder han ud af, at der er noget her, der er ikke noget galt. Der er ikke helt, de har ikke helt rent mel i posen. Igen, det er jo ikke så meget en actionfilm, men det er Tom Cruise, der spiller den rolle, han tror, han bedst kan lide. Hvilket er, at han spiller en mand, der ikke fatter, hvad der foregår. Han elsker at spille roller, hvor han ikke fatter, hvad der foregår. Og han er skidegod til det. Og især i denne her film, som jo altså er fra det her sweet spot i hans karriere i starten af 90'erne. Mm. Min nummer to. Det er, der sætter pris på skuespilleren. Mm. Altså ham, der kan dramaet, Tom Cruise. Fordi det kan han, og det har han vist det mange gange med masser. Han er jo, altså Rain Man, Far and Away, du ved, altså Risky Business. Altså, jeg er meget spændende på at se, hvad det er. Ja. Ej, det er Magnolia. Ja, godt nok. Ja. Fedt. En film af Paul Thomas Anderson, som sådan fortæller flere forskellige personers historie, bliver stykket sådan sammen. Og Tom Cruise, han er den her mega selvfede livsstilsguru. Hvis far er ved at dø. Og så er det, han prøver ligesom at redde det der forhold til faren. Det er en mand med store daddy issues, og det er jo sådan også en gentagende tema i næsten alle Tom Cruise's film, kan man sige. Hvis man begynder at fortolke på dem. Så, og det er virkelig, det er, for det første er sådan helt fysisk, er det en Tom Cruise, vi sjældent ser med langt hår i filmen. Og så får han virkelig lov til at altså knalde ud på skuespillet. Men ved du, hvad det også er? Det er en af de få gange, man ser Tom Cruise i en usympatisk rolle. Ja. Fordi det er jo ikke sådan noget, det var noget, der var stort, da Magnolia kom frem. Det var noget, der var stort, da Collateral kom frem. Det var det her med, at han spillede altså mod sig selv, man må sige. Modcastet er han i den her rolle. Fordi han skal være det dummeste, mest utiltalende mandesvin til at starte med. Og så skal det blive pillet af ham i løbet af filmen. Og, han skal, og det bliver også meget nøjent. Det er fantastisk. Ja, det er det. Altså, det er jo helt klart, hvis jeg skal gå og bedømme ud fra skuespil, og den opgave, han løser som skuespiller i den film. Klart, Magnolia er noget af det bedste, han nogensinde har lavet. Og det er klart, hans historie i filmen, også i Paul Thomas Andersens film, som jeg faktisk huskede bedst efter den, og så scenen, hvor det regner med frøer. Ja, det var sådan de der ting og billeder, der sad fast i hovedet på mig. Ja. Så det var min nummer to. Min nummer to er igen, jeg skal bare tilbage til 92, og der finder vi A Few Good Men. Hvor Tom Cruise spiller en advokat, ganske vist inden for floden, der jo igen pludselig kommer... Ja, han kommer op og toppes med Jack Nicholson i den film. Der er sket en menig, der er død på Cuba nede ved hvad hedder det, Guantanamo. Og der finder han ud af, at der er noget galt. Igen, han er en hotshot, smartass, ung advokat, der bare kan det hele og sådan noget. Ikke? Men han bliver ryget ud i noget varmt vand her, hvor han pludselig bliver tvunget til at tage sig selv alvorligt, tage sit arbejde alvorligt, tage sin arven fra far alvorligt. Det er en fantastisk film. Jeg elsker den. Det er en film, der hvis man skriver skrevet af en Sorkin. Og det kan man også godt mærke. Den er super velskrevet. Og der er jo masser af replikker for den film. Specielt en af Jack Nicholson. Skal vi se den? Ja. You can't handle the truth! Der er så mange. Ja. Altså, det er en fantastisk film. Og så er med Demi Moore også en af hans bedste roller. Ja. Første plads. Og jeg sagde, at jeg troede, du ville blive overrasket over mit første valg, Kasper. Så hvad gætter du egentlig på? Jamen, så kan det jo være alt. Det kan jo være alt muligt. Så er det cocktail. Det er rimelig overraskende. Ja, det ville være en overraskelse. Ja. Ej, det er simpelthen Top Gun. Ah, fedt. Ja, det er simpelthen, man skulle ikke tro det måske, men min nummer et Tom Cruise-film, det er simpelthen Top Gun. Fordi den indkapsler alt, hvad Tom Cruise han kan. Og den indkapsler, hvad han bliver efterfølgende. Og det var den film, der gjorde ham til filmstjerne. Mm. Til moviestar. Helt ubetinget. Og det er altså det er en film, som man også sådan, altså, kan se igen og igen, og aldrig blive træt af den. Så ja,
altså, det er, en fantastisk film. Den er så ikonisk på sin vis, og det er i høj grad på grund af Tom Cruise og hans præstation som Maverick. Men også af alle mulige andre årsager, hvis volleyballscene kommer pludselig frem. Ikke? Men bromancen med Val Kilmer, ja, Iceman. Ja, Iceman og sådan noget. Den er så vild, altså, den film. Så selvfølgelig, det er en perfekt etter. Men jeg vil så igen hive en helt anden retning, fordi jeg går tilbage til 88 og hiver fat i Rain Man. For det er mere følsomme, Tom Cruise. Jamen, jeg er til ham. Jeg er til den Tom, kan jeg se. Jeg sad og lavede listen og var sådan lidt, jamen, jeg elsker også Mission Impossible, jeg elsker også Top Gun og alle de der action-ting og sådan noget. Men det er de der formative år, hvor han går fra at være en ungdomsstjerne til at blive sin egen stjerne, til at finde ind til de der roller og præstationer, hvor han virkelig kan noget. I Rain Man, der spiller han jo en bror, der igen ikke falder, hvad der foregår, da han pludselig finder ud af, eller han har en bror, som er som har arvet en masse penge, og den vil han jo gerne have. Og den her bror er jo Autist, ja. Spiller så, Dustin Hoffman. Ja, fantastisk Oscar-vindende præstation og så videre. Det var vel sådan en Oscar-film det år. Men den genser jeg virkelig tit. Gør den du film. Det? Jeg elsker den. Nå. Det har ikke så meget med Tom Cruise at gøre decideret. Det er stemning. Meget ofte, når jeg ser film igen, så er det fordi, den har en stemning, som jeg godt kan lide at være i. Og det har den. Det er en fantastisk road movie. Men Tom Cruises rejse fra igen at være dumt svin. Han starter det altid, starter altid med at være dumt svin. Ja. Selvfød dum. Ja, til at finde ind til noget med medmenneskelighed og kernen i sig selv, og hvad der egentlig er, der foregår, og noget hjerte. Den rejse tager han i så mange film, også i Rain Man, og han er simpelthen så god til det. Så derfor så er min etter altså Rain Man, men det kunne have været utrolig mange andre, fordi han har lavet så mange gode film, og meget forskellige. Ikke? Ja, siden debuten i Zeffirellis film Endless Love, og til Coppola's The Outsiders, som han blev castet i meget tidligt. Ikke? Altså Cocktail og Color of Money og The Outsiders, altså der er så mange. Ikke? Kim, du sidder derovre og vil have til at sige hvad? Jerry Maguire! Ja! Han havde Kim at Hello. Nej, der er så mange film, som man kan hive fat i. Så jeg glæder mig sindssygt meget til Top Gun 2 her. Og forlyden er jo, at den nærmeste er bedre end etteren, så mine forventninger... Ja, de er tårnhøje. Altså, ja. Men hey, det er også Top Gun, ikke? Det skal jo være Top Gun. Ligesom. Og Tom Cruise. Tak.